så er i dag FN's menneskerettighedsdag, og Amnesty International markerer den her dag ved specielt at tilegne deres arbejde de mange mennesker, som er drevet på flugt i Darfur i Sudan. Vi har en lille tale lidt senere, men først så spiller vi et par sange. En dag var det hele slut. Som at skide, når man tror, man skal slå en brud. Det var vist også noget med en anden fyr. For en krydsertype af en afsklassetyr. Det er også det her biologiske ur. Nu er jeg alene mand, og jeg er pisse sur. Så står vi her og smiler på hinanden. Jeg fatter nuller en skid, det var dig, der skrev. Tid til anden med latter i det fjerne ind fra pisseranden. Kom ind og få en bajer, tag din kone med. Men hun var rundt og gravid op i Nordsjælland et sted. Det går med tiden, den hele alle sår. Kan du ikke få den elsket, må du elske den du får. Der kommer altid en pige og en sporvogn til. Du får magtens kondom, men du kan da score som du vil. Så står vi her og smiler på hinanden. Jeg fatter nuller en skid, det var dig, der skrev. Lort det parforhold. Lort det parforhold. Blodbehandle træpatienter. Lort det parforhold. Amnesty International har arbejdet intens på at skabe opmærksomhed omkring konflikten. Vi har samlet mere end 15.000 underskrifter, som vi har afleveret til Sudans ambassade. Vi har haft besøg af Sally Osman, for at han kunne fortælle Per Stig Møller om de indtryk, han har fra Sudan. Sally Osman er Sudans fremtrædende menneskerettighedsforkæmper. Vi kræver, at det internationale samfund begynder at handle. Vi kræver, at Kina og Rusland begynder at lægge pres på Sudans regering. Og frem for alt så kræver vi, at civilbefolkningen i Darfur bliver beskyttet. Så de ikke skal frygte for deres liv. Så voldtægterne stopper. Og så 2 millioner mennesker kan vende hjem til deres hjem. Og jeg tager mig, jeg siger, at vi vokser fra hinanden. At jeg under hende det bedste med ham den anden. Og har det ganske godt, på trods af hun er gået. Vi er stadig de bedste venner og alt sådan noget. Men sandheden skal frem, at det siger man jo. Sandheden er, at jeg synes, hun er så, og jeg håber ærligt talt, det går hen ad lort. En trøg studerer i en lader på os. Lorte parforhold. Lorte parforhold. Blodbehandle træpatienter. Lorte parforhold. Det her, det er for 2 millioner på flugt i Darfur. 3, 2, 1. De to største katastrofer, de to verdenskrige,
bærer vi i Europa ansvaret for. Men da krigene var forbi, så troede vi håbede i hvert fald, at nu kunne vi komme til at opleve en verden, hvor der var fred overalt. Måske var det naivt. Vi har i hvert fald oplevet snesevis af krige siden. I reglen langt fra Danmark. Men hver eneste af dem kommer alligevel også ved. Det gælder ikke mindst konflikten i Sudan, i Darfur-provinsen, som er et område på størrelse med Frankrig. 100.000 er blevet fordrevet fra deres hjem. Store dele af Darfur er blevet lagt øde. FN vurderer, at flere end 1,5 millioner mennesker er blevet fordrevet til lejre, mens 200.000 har krydset grænsen og lever i usle forhold i flygtningelejre i nabolandet Tchad. 85.000 mennesker er blevet dræbt siden 2003. Vores samvittighed kan ikke tåle, at denne skammelige konflikt fortsætter. Den må bringes til standsning, og det skal være nu.